What's that, Kira? Will you be careful now? Kom ind. Tak for det. Tak siger jeg, for det var overdået i kagebord. Jeg skulle spørge, jamen det må du snakke Henrik for. Nej, det er for jeg. Det får trækkerne og hypsen. Er det okay? Jeg så på det film. Hun siger, vi gerne lige, om det er dig, der skal være lærer på 3 år. Jeg har kun mig. Det var jeg også, hvad hun siger. Nu er jeg underlig sådan 2. Så slap vi for hende, hva'? Det var ikke det. Skal vi se pænt på hende? Hva? Tusind tak for i dag. Ja, tak for i dag. Du har også nogle gode dommer, du har kommet til. Ja, ikke? Tak for nu. Det er nogle flot måle, det her. Tak. Tak for i dag. Det er for sent med bestik. Tak for i dag. Vi ses, ikke? Hej, hej. Værsgo og hils på dommeren. Sådan. Klar.